Kirkegaard Sparta. De er medaljevinder ved ungdoms-OL. Kom nu, Axel! Kom så, Axel! Kom nu! Kom så! Kom nu, Mia! Og så til Torens. Bækvind. Så er det ikke i spidsen. Axel! Og personen går på 55-56, da hun blev Diamond League i Bruxelles i 2014. Kom nu, Axel! Og det er den første spiller, der helt løb under sin nye træner, Jeppe Larsen. Kom nu, Axel! Og så spiller klar til Dorens. Og Lisa stikker indkast til